Vi er gruppe 7, og vi vil gerne snakke om Tambora-vulkanen. En vulkan, det er enten en sprække eller en åbning i overfladen af jorden, hvor magma fra et underliggende magmakammer kan trænge op til overfladen. Og der er tre sådan, typiske måder, hvorpå de her vulkaner de kan opstå. Den første det er konstruktive pladegrænser, som vi ser her. Og det er, når to oceanplader bevæger sig væk fra hinanden, og der opstår sådan en spalte, hvor magma kan stige op og dermed skabe en vulkan. Det her det sker typisk under vandet, og hvis der er meget magma, så kan det ske, at der opstår en vulkanø, som f.eks. Hawaii. En anden vulkan, det er, den bliver skabt ved et destruktivt pladegrænse. Og det er det, der sker, når en oceanbundsplade og en kontinentalplade støder sammen. Da havbundspladen den har en større densitet, så vil den ryge ned under kontinentalpladen. Og den her voldsomme proces, den kan gøre, at der skabes magma, som så bliver skubbet op. Den sidste, det er en hotspot-vulkan. Og disse, det er nogle vulkaner, der opstår midt på en plade, og hvad det hedder, hotspots, de forekommer ofte lige under jordens kappe, som resultat af, at der stiger varme op fra jordens kerne, og magma bryder igennem skorpen. Udover hotspot-vulkaner, så har vi også tre andre vulkantyper. Der er sprækkevulkaner, som vi ser her, som hovedsageligt består af basalt og opstår ved konstruktive pladegrænser. Temperaturen den er højere, da magmakammeret det ligger sådan ret tæt på overfladen. Og som vi kan se her på figuren, så er siliciumindholdet forholdsvis lavt, hvilket gør, at viskositeten den også er forholdsvis lav. Og når magmaen så er mere flydende, så vil sprækkevulkanen også være mindre eksplosiv, da luft og gasser nemmere kan undslippe og den her mindre viskøse magma. Så har vi også keglevulkaner, også kaldt stratovulkaner, som forekommer ved destruktive pladegrænser og består hovedsageligt af andesit og dacit. Og hvis man kigger op på figuren her, så kan vi se, at magmaen den er lidt mere viskøs, og det hænger så sammen med, at den har en lavere temperatur, og siliciumindholdet det er højere. Og til sidst så har vi skjoldvulkaner, også kaldt hotspotvulkaner, som findes både midt på plader, men også ved pladegrænser, som vi kan se herover på kortet over hotspotvulkaner. Og de her hotspotvulkaner, de dannes som et resultat af varme, der stiger op fra jordens kerne, og de består sådan hovedsageligt af basalt. Videre har vi caldera-vulkan, også kaldt supervulkan, eller eksplosionsvulkan, som findes ved destruktive pladegrænser. Og den er så opkaldt efter den caldera, som den danner, efter sådan et meget eksplosivt udbrud, som vi kan se her på figuren, hvor den danner ligesom sådan et krater til sidst, fordi at toppen simpelthen bliver sprunget af. Og caldera-vulkaner, der har magmaen en lavere temperatur, fordi at rhyolit, som er den bjergart, de består af, den findes længere nede i jorden, og derfor så har den længere tid til at stige op mod overfladen. Og kigger vi her på figur 3.2.8, så kan man se, at siliciumindholdet det er højere ved rhyolit, og det skyldes, at silicium har et lavere smeltepunkt end nogle andre mineraler. Så når nogle af de mineraler med et højt smeltepunkt i et magmakammer, de størkner, så vil siliciumindholdet stige, og derfor vil magmaen så blive meget viskøs. Og med den her meget viskøse magma, så er gasindholdet også højt, fordi at gassen ikke bare lige så stille kan sive ud, fordi at magmaen er så tyk. Og det gør så også, at vi får den her meget eksplosive vulkan, fordi at lige så snart den springer, så vil den simpelthen springe så voldsomt, fordi at magmaen er så tyk. Og så har vi lidt om vulkanudbrud sådan generelt. Det sker, at magmaen stiger op fra søjlen her, når den går i udbrud. Og så dannes der en askesky heroppe, som så bærer sig vinden, og ned fra den her askesky, der falder der tefra, som er vulkansk aske, som gør blandt andet, at det bliver svært for flyvere at flyve, når der har været vulkanudbrud, fordi at det her, det hæfter sig til metal og alle mulige ting, så det gør, at flyvere ikke kan flyve i det. Men noget, der er endnu mere farligt, det er den pyroklastiske strøm,
som også er vulkansk aske og gasser og lavadråber, som strømmer ned i en høj hastighed over vulkanens sider og ligesom tager alt med på dens vej, ligesom ødelægger alt fuldstændig. Og det er sådan en pyroklastisk strøm, som der er afbildet her. Jeg har lidt mere generelt om vores vulkan, Tambora, som ligger ned i Indonesien på en lille ø, der hedder Sumbawa. Og den ligger lige hen over Australien, der ligger lige hernede, og her nordfor, der ligger Filippinerne. Vulkanen, den er 2850 meter høj, og det kan vi også se på modellen her, da det er hvidt, den går simpelthen over skalaen for billedet, men den er til gengæld hvid på toppen her, det er vulkanen, der ligger her. Den startede ud som en keglevulkan, og har så udviklet sig til en kaldera-vulkan, da den store eksplosion i 1815 dannede den her kaldera på vulkanen. Og den blev dannet ved en subduktionszone, som skete, da en oceanplade og en kontinentplade de mødte hinanden, hvor oceanpladen så gik ned under kontinentpladen, som en destruktiv pladegrænse nu gør. Og så blev vores Tambora dannet. Tamboras udbrud i 1815, det er kendt som det værste vulkanudbrud i nyere historisk tid. Det er også det værste vulkanudbrud de sidste 3500 år. Udbruddet, det var det, som sprang vulkantoppen af Tambora og dermed skabte den caldera, som den er kendt for i dag. Udbruddet, det varede i flere dage, og eksplosionen kunne høres 1600 km væk. Og efter udbruddet, der blev vulkanen ved med at rumle i 3 måneder efter. Udbruddet, det havde en styrke på 7 på VIE-skalaen, som står for Volcanic Explosivity Scale Index. Og det er et af de klassiske eksempler på en styrke 7 på den her skala. Det er også den eneste styrke 7 her i nyere historisk tid. Sammenlignet med andre vulkanudbrud, der foregik på den her tid, der var Tamboras udbrud f.eks. 10 gange større end Krakatau's udbrud i 1883, og 100 gange større end Vesuv's. Udbruddet det varede som sagt i flere dage, og under udbruddet der blev der slynget 175 kubikmeter vulkansk aske og støv op. Senere hen har geologer beregnet, at der blev slynget 1,7 millioner tons udbrudsprodukter i vejret under udbruddet. Tamboras udbrud slyngede også 400 millioner tons svovldioxid ud, og det lagde sig i stratosfæren over hele jorden. Hvad angår de konsekvenser, så havde udbruddet selvfølgelig store lokale konsekvenser, da alt det her aske og vulkansk materiale, der blev slynget ud, det totalt ødelagde afgrøderne på øerne omkring vulkanen. Men det havde også ret store globale konsekvenser, siden den her støvsky og svovldioxiden, der blev kastet ud i stratosfæren hele jorden rundt, faktisk sænkede solens lys drastisk, og dermed gjorde, at der blev mørkere, men det blev også koldere på jorden. Og jordens gennemsnitstemperatur, den faldt også ret drastisk i de følgende år. Året efter 1815, så 1816, det er også blevet kendt i Vesten som året uden sommer. Og det var igen på grund af det her med, at jordens gennemsnitstemperatur, den faldt betydeligt. Og der var voldsomme snestorme i USA, og der var blandt andet, hvor sneen den lå en halv meter dyb. Og der var også sne i England i august måned, for eksempel. Hvad angår offertal, så globalt set, så døde der mange mennesker i Europa, og det skyldes primært hungersnøden, fordi at, okay, det skal jeg lige have igen, det var fucking godt. Hvad angår offertal, så du var lige så godt. Jeg skal lige læse det der. Ja. Hvad angår offertal, så var Tamboras eksplosion en katastrofe. I Irland døde der 65.000 mennesker på grund af en tyfuseepidemi, som udsprang på grund af de dramatiske klimaændringer, som udbruddet det medførte. På Indonesien der døde der 92.000 ved selve eksplosionen, men der døde også mange flere i eftertiden. Blandt andet på grund af hungersnøden, fordi at afgrøden som sagt blev totalt ødelagt af eksplosionen.